Jeg ved ikke, hvordan det er, at de skal ud omkring de forskellige sportsklubber, men jeg vil gerne have klubbederne lige henstillet til deres spillere, at når man har tabt en sportskamp, så bliver man altså dømmer den næste kamp. Mathias Nymark, undskyld, Rasmus, Lennart. Sebastian Borrell skal gå til bord 5 og være dommer. Det er Sebastian Borrell, der skal være dommer ved bord 5, og han skal komme på den nu. På bord nummer 2 skal vi have Jan Lundqvist fra Amager Bordtennis til at dømme. Og Jan Lundqvist skal gå til bord nummer 2 og dømme nu. Det er jo ikke noget, man kan gøre.
midten, og den første gang, hvor den er tørt ind. Og så er sådan en gang, hvor den ligger ret ned, og kommer ind i bordet, og venstre side. Den er så tørt midt i halen, og så lige hænger sammen, og så kommer den ned til halen. Thank you.
Thank you.